Hej og velkommen til endnu en af mine begyndervideoer, altså en video for dig, der er ret ny strikker. Måske er du spritny strikker, og hvis du er spritny strikker, så anbefaler jeg, at du lige klikker op på det lille i, og så ser du den video, der handler om retstrik. Og i dag der skal det handle om vrang, og jeg giver dig hele tre måder at strikke vrang på. Og det er fordi, der findes forskellige metoder, der er opfundet forskellige steder i verden, og de fleste her i Danmark, de strikker vrang med garnet holdt foran arbejdet, så de laver sådan, ligesom sådan en lille dyk med deres pegefinger, når de strikker. Den bruger jeg ikke. Den er svær, synes jeg, fordi det er den, jeg ikke bruger. Og så er der en, hvor man holder garnet bag ved arbejdet, præcis ligesom når man strikker ret, og så strikker vrang. Den er ret hurtig, og det er en af dem, jeg anbefaler. Og den sidste, det er sådan en kombineret, hvor man kombinerer to typer måder at strikke på. Så her der tager vi noget viktoriansk strik i brug, altså den engelske strikmetode, hvor vi simpelthen strikker baglæns, så man stadigvæk har retsiden ind imod sig. Og når man strikker vrang, så får man jo sådan et lækkert stykke glat strik her. Så det er glat på den ene side, og så er det ruflet på den anden side, og det er jo så det, der er vrangsiden. Og er du helt ny strikker, eller ret ny strikker, måske har du strikket et stykke tid, eller måske har du ikke strikket mange år, har bare lige brug for at genopfriske, så er der en bog, jeg anbefaler. Alle strikker bør eje. Det er Politikens strikker og hæklebog, og den nyeste version af den, den er redigeret og udarbejdet af blandt andet Vivian Høgsbro. Vi har hende heromme. Vivians bog her, sammen med Politikken, den er helt fantastisk, og det er den, jeg altid anbefaler nye strikkere at anskaffe sig. Så tjek linket nedenunder her, så kan du se, hvor du kan købe bogen. Jeg skal tilføje det her, det er et affiliate link. Det betyder, at jeg tjener en lille bitte procentdel, når det er, at du køber bogen via det link. Og på den måde, så støtter du mit arbejde med at lave gratis videoer her til YouTube. Tusind tak. For at opnå glat strik, når du strikker frem og tilbage på pindene, så er du nødt til at kunne to masker, nemlig ret og vrang. Man strikker ret på retsiden, og retsiden det er den her, der er den glatte. Og inden vi går i gang, har du så været nede og klik? Har du trykket på klokken nedenunder, sådan så at du får en besked om, at jeg har lavet en ny video? Det er en rigtig god idé. Jeg laver nye videoer hver fredag. Og en gang imellem så laver jeg begyndervideoer, ligesom denne her. Og andre gange så laver jeg nogle mere avancerede videoer. Og jo bedre du bliver til at strikke, jo mere får du lyst til at strikke de her avancerede videoer og prøve de her avancerede teknikker. Og lige nu, der anbefaler jeg, at du tjekker min playliste ud, der hedder Let at strikke. Og du trykker bare på det lille i, så kommer den frem. Og nu kommer vi til det, det handler om, nemlig tre forskellige måder at strikke vrang på. Man strikker ret på retsiden. Og retsiden, det er den her, den glatte. Og der strikker man altså bare ret. Og nu kommer vi til det. Det er spændende, det der med vrang. Den første måde, det er den klassiske nordiske, hvor man strikker med garnet holdt foran arbejdet. Sådan her. Så garnet det ligger altså heromme, og man første maske er lidt svær. Jeg lægger lige garnet hen over masken, stikker ind i masken. Og se her, jeg holder på garnet med min tommelfinger her. Og så svipper det lige nedenunder og trækker igennem. Sådan der. Nu ligger den bare her foran. Og igen, jeg kan godt lide at hvile min pegefinger herover på den her pind, når jeg laver mit lille svip og trækker igennem. Jeg viser en mere. Herover holder min pegefinger, og så svipper jeg ned og trækker igennem. Fører masken helt op på pinden, altså helt herop, hvor den stopper med at blive spids, hvor den har sin aktuelle tykkelse. For før du har fået din maske herop, før så har masken ikke den størrelse, den skal have. Hvis du bare holder dem hernede på tippen, så vil du få en meget, meget stram maske. Sådan der, og smid. Så det er altså garnet foran her, ned og hent,
at trække igennem. Og som du kan se, så er det her på ingen måder min foretrukne vej. Jeg synes, den er meget besværlig, men det kan være, det bliver din. Man ved aldrig, vi er meget forskellige som strikkere. Jeg viser et par stykker mere her, og dem får du i slow motion. Så har jeg lige strikket en pinret, og så er jeg på vrangsiden igen. Og nu skal vi have vrang nummer 2. Og det er jo altså den vrang, jeg lærte at strikke, da jeg var barn, som jeg har lært at strikke min farmor. Og det er min favorit, der holder man garnet bag ved arbejdet. Og så stikker man bare ind og strikker. Og se, jeg brugte igen, så brugte jeg højre pegefinger til at holde på arbejdet, når jeg starter. Jeg viser den lige igen. Jeg stikker ind, holder lige på garnet, holder på det hele. Shup. Sådan der. Og så kører man ellers bare. Jeg bruger faktisk konstant højre pegefinger her, så den er, det er faktisk venstre pegefinger. Den er rimelig passiv her, men højre, den kører. Så ligger det ellers bare i håndledet. Sådan her. Og nu får du den lige i slow motion. Du kan også se, at det her det er min foretrukne vrang. Det er den, jeg strikker mest. Det går meget mere glidende og let, men som underviser skal man jo kunne et par stykker. Så den her, den elsker jeg, og den er hurtig, og den er let, og den minder meget om at strikke ret. Og det er den, jeg ofte anbefaler nye strikkere at strikke, fordi den er så let. Og til vrang nummer 3, der skal du ikke vende arbejdet. Der skal du have den glatte side. Retsiden, den skal du have ind imod dig selv. For nu kombinerer vi teknikkerne, og nu får vi den engelske metode. Vi skubber garnet her fra højre pind ud på tippen. Og så... Nu strikker jeg med den venstre pind, og jeg strikker fra venstre mod højre, og jeg stikker pinden ind i masken, holder med peger og tommelfinger på begge pinde, slår garnet ovenover og rundt om pinden, trækker over og smider fra højre pind. Ind i, rundt om, træk over og lad glide af. Ind i, ovenover og rundt, træk over og smid, og du får den lige i slow motion. Med den her type brand her, der er det enormt let at holde sin maskefasthed, altså trådspændingen, sådan så at maskerne de bliver pæne. Nogle gange, når man strikker glasstrik, så man godt have sådan en tendens til, at der ligesom kommer sådan nogle riller. Og det er fordi, man strikker løsere vrang, eller løsere ret, eller fastere af en af dem. Og på den her måde her, så er det faktisk rimelig let at holde sådan der. Det var 3 måder at strikke vrang på. Glem ikke at give videoen en tommel op. Og husk det nu. Ned og tryk på klokken. Tryk nu på klokken.